Stort tillykke med fødselsdagen hen på nummer 57. Hej Birte. Jeg vil også gerne ønske dig hjertelig tillykke med fødselsdag. Håber du får en rigtig god dag. Hej. Og rigtig godt nytår til jer alle. Godt nytår. Godt nytår. Rigtig godt nytår, Birte, og rigtig hjerteligt tillykke med din fødselsdag her fra Varde. Kan I have det rigtig godt? Hej. Tillykke med fødselsdag, Birte. De 35 gange 2 år. 70 år. Og du ser ud som om du var, Ja. den dag du kom til Søvang, du holdt det bare så godt. Det vil sige tak for det hele. Tak for godt naboskab, Birte. Det har du altid været klar til. Og vi ønsker dig alt muligt held og lykke fremover. Det er, hvor du nu er. Ja. Kan du have det rigtig godt. Og vi glæder os til at se dig i det nye år. Ja. Tak for altid godt humør. Ja. Og godt naboskab. Tillykke til hele familien. Moin, moin. Ha' det godt. Moin, moin. Hej Birte, tillykke med fødselsdag. Hej Birte, tillykke med de 70 år. Jeg håber, du nyder det ved i varmen. Og så et rigtig godt nytår, hils de andre. Hej Birte! Tillykke med de 70 år. Du får... Okay. At du får en rigtig god fødselsdag sammen med Lone og... Luca. Ja, og... Kit. Og Kit. Happy birthday! Happy birthday. Så godt. Godt nytår, Birte. Og tillykke med fødselsdag. Og kom godt hjem igen. Vi ses. Hej Birte. Her er en lille fødselsdagshilsen fra Varde. Kan du have en rigtig god dag. Tillykke. Moin, moin. Kære Lone, Kit, Luca, Arne og Birte, jeg håber for jer alle sammen, men også for alle andre, at vi må få et rigtig godt nyår, forhåbentlig med fredfuldt i verden som det forgangne. Men i anledning af den 1. januar, så først og fremmest, og i anledning til den her hilsen, det er en stor lykønskning til dig, Birte, med din runde fødselsdag. Det er jo sådan, at en borgmester i Tønder Kommune jo først kommer med hilsene til borgere, når de fylder 100 år, og det er jo heldigvis rigtig mange år til, at du når den milepæl. Men jeg tror, I har boet i Søvang i omkring 50 år, og vi har været naboer i Meis eller omkring 40 år, og derfor så er det jo om andre måder en særlig forbindelse mellem os og vores familie. Jeg håber, at I får en rigtig god dag nede i Ørkenstad. Herhjemme, der blev det til en grøn jul og et grøn nyår med en masse regn og blæst. Det er godt for strømprise, hvis man ikke ejer en vindmølle. Men hjerteligt tillykke med fødselsdag, Birte. Jeg håber, at I får en rigtig god dag. Og vi ses forhåbentlig snart på hjemmebane igen. Moin. Hej Birte. Hej Birte. Tillykke med din fødselsdag. Tillykke med din fødselsdag. Og rigtig godt nytår. Rigtig godt nytår. Moin moin. Moin moin. Hej Birte. Hej Birte. Tillykke med fødselsdag, din skønne kvinde. Vi håber, du har det godt, og at de fejrer det fuldstændig vildt. Et stort knus her fra os, og have det rigtig godt. Et stort knus. Mwah! Hej Birte. Hej Birte. Her er en hilsen fra Thailand, fra Marina og Henrik. Tillykke med de 70. Det er jo en stor dag. Jeg håber, at I får en rigtig god dag. Og så skal du vide, at vi elsker dig. Tillykke. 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 Stort tillykke med fødselsdagen, Birte. Og rigtig godt nytår til jer alle sammen. Kære søde Birte, tillykke med din 70 års fødselsdag. Vi ønsker dig den bedste dag. Det har du så fortjent.
tak for rigtig godt venskab. Knus, Kaja Bente.